Nu skal jeg vise jer, hvad jeg skal gøre, når jeres larver er blevet så store, at de er spiseklar. Og jeg har nogle meget smukke, flotte, fede larver her, som har stået og mistet sig i nogle uger. Og når man skal høste, så er der 5 trin. Først skal larverne sigtes, så skal de sorteres, så skal de faste, så skal de sigtes igen, og så skal de fryse. Og man afliver dem ved at fryse dem. Det første, I skal gøre, er at sigte fodret fra. Først melet er sigtet fra, og så er der de her larver, som ligger inde i kartoflen eller guleroden eller noget andet. Det skal man lige åbne dem og lige vippe larverne ud her. Og den skal selvfølgelig kasseres, den skal I ikke spise. Alt hvad der ikke er de her lækre, fede, spiseklare larver, det skal sorteres fra. Og I kan fx sortere sådan nogle døde melorme fra. Pupper. Det kan godt tage sådan 10 minutter, et kvarter og sortere alting fra, så det gør jeg lige. Så nu er der kun de her friske, fine, spiseklar melorme tilbage. Vi spiser hele insektet, og derfor er vi interesseret i, at de tømmer tarmen, inden vi skal spise dem. Og det kan de gøre ved at faste. Så skal de ligge uden mad natten over. I tager simpelthen jeres bøtte og lige banker på den, så alle melrester er væk. Så putter I melormene ned i den. Så kan man lige banke på sigen, så man får dem til at slippe. Sådan. Nu skal de bare stå mørkt, lidt køligt, natten over og faste og tømme tarmen. Og jeg har nogle her, som har stået natten over, og dem vil jeg lige vise jer. Fordi der kan I faktisk se deres afføring. Det er de små brune, sorte prikker. Nu kommer vi til næste trin, for nu skal larverne selvfølgelig sigtes igen, fordi vi gider ikke at spise de der efterladenskaber. Og det gør jeg nu. Sådan. Så er vi klar til næste trin, hvor de skal aflives. Og det gør vi ved at putte dem i fryseren. Så tager I bare sådan en helt almindelig frysepose, og den kan I sådan sætte i jeres kasse, og så hælder I dem over. Så binder man bare en knude på, og lægger den i fryseren. De her larver lagde jeg på frys i går, og de er helt frosne nu og klar til madlavning. Det var de 5 trin i forhold til, hvordan I høster jeres larver, og nu vil jeg bare ønske jer rigtig god fornøjelse i køkkenet.